Okay, så en lille opdatering på huset, inden Baby Vest kommer ud. Vi er blevet færdige med det lige her. Jeg skal føde om 3 uger. Og hvis der er nogen, der stønner på videoen, så er det fordi, det er lidt hårdt at gå rundt. men det er stadig sommer her i Portland. I dag er det 30 grader. Og det er slutningen af september. Så det er meget lækkert. Jeg har stadig den store sorte bil. Jeg vil godt tænke sådan en ny. Men det bliver nok ikke lige nu. Så går jeg lige op i haven. Jeg tror, det meste af det her er nyt. Vi er i gang med at lukke vores terrasse ned, fordi at det skal blive regnvejr næste uge. Men så er der en hund. Men så det er derfor, der står lidt ting der. Hej Junior. Kan vi lige om her. Haven er blevet helt færdig. Alle vores ting er ikke rigtig ude nu, men vi har ligesom fået det hele ordnet. Har blevet super fint. Der plejer at hænge en hængekøje der. Den har vi taget ned. Og så tror jeg til næste år, hvis vi stadig er her, så skal vi lige have sat nogle blomster og lave noget forskelligt her. Lige nu er det bare en fodboldbane. Men vi er blevet færdige med det hele. Og vi har også fået lavet noget ude bagud her. Stay. Det er, når man kommer fra vores lille gyde om bagved. Stay. Så der er også lidt hyggeligt. Der var ikke særlig hyggeligt før. Hov, Junior, ind med dig. Ind med dig. Ui. Sådan. Hej, Lola. Så lukker vi lige her. Ej, det kan jeg næsten ikke. Så har vi terrassen. Den er også blevet færdig ovenpå. Det er sådan set alt sammen udenfor. Vi har fået lavet det her mere eller mindre færdigt. Der ligger alle vores puder og tæpper til udenfor. Så gør jeg lige indenfor. Så alle rummene er blevet færdige, og det er Kasper. Og han skal lave lasagne til os. Så jeg tror, det er ned til kælderen. Det er faktisk det eneste. Det er lige blevet færdigt i dag. Vi har fået lagt tæppe på. Skide pænt. Og så mangler vi bare at få lavet kælderen. Men det bliver til vinter. Gæsteværelse, hvor hundene bor. Og nyt badeværelse. Det tror jeg ikke var på den gamle video. Men det er lidt svært at se her. Men det er blevet ret fint. Og så går vi lige rundt her. Og ind i stuen. Det tror jeg, vi var færdige med først det her. Så det var det er der ikke så meget nyt ved. Så kigger man rundt. Og rundt. Fjernsyn. Og rundt. Og så er det forterrassen der. Men den har jeg set udefra. Og så er det Kasper fra den anden side igen. Der. Okay, og så tror jeg, så går vi lige ovenpå. Der er også lige blevet lagt tæppe på i dag. Ta-ta-ta. Så det er også blevet færdigt. Af tæppemændene. Så er det nye badeværelse. Det ved jeg ikke, om man kan se helt. Men Kasper er blevet færdig med det for 2 uger siden. Det er simpelthen så dejligt. Masser af plads. Soveværelse. Det tror jeg er det samme som før. Og det kommer vi tilbage til. Og så er det stadig bare vores tøjværelse med babyting. Der. Lige for et lille bitte hjørne. Ikke for meget plads til den.
Der skal være plads til alt vores lort jo. Og så går vi lige herud. Det sidste jeg vil vise. En lille fin seng til baby Vest. Og så terrassen, som vi er blevet færdige med. Og jeg vil ikke. Ui. Prost, støn. Prost, støn. Så jeg kan vise den herfra. Vi har fået lagt gulv på herude, og stole og hygge og ting og sager. Det er simpelthen så dejligt. Så vi spiser morgenmad nogle gange. Og så har vi udsigt over haven selvfølgelig herfra. Så det var vores hus. Vi skulle blive færdige. Det er ret fantastisk. Vi mangler bare kælderen, men det skal bare males. Og et nyt gulv på. Det får Kasper hurtigt lavet. Hvad nu hedder jeg? Næste gang vi sender et billede, så er det sikkert forhåbentlig af baby. Farvel.